Jeg havde lige lagt mig på sofaen for at nyde min pension. Og jeg havde tændt stålampen for enden af sofaen. Men så var det, han ringede. Ham der. Og han sagde, far, jeg er på røven. Jeg er fandme på røven. Jeg mangler et sted, hvor jeg kan klippe min negle og vaske mit hår. Far, jeg beder dig. Jeg gider ikke de her røvhuller ned i Aarhus mere. Jeg vil så gerne flytte op til dig. Så var det, jeg kom i tanke om, at det var jo ham, min søn, med de løse håndled. Og så tænkte jeg, okay, så kan han bare flytte ind.